Med Windows 8 så er der kommet rigtig mange nye forskellige bærbare, der er meget anderledes end hvad vi tidligere har set. Du har prøvet mange af dem, og det har jeg også. Og man må sige, at den kreative afdeling har fået lov til at slå sig løs hos... Det er fedt at se, ikke? Ja, det er i hvert fald meget anderledes, end hvad man tidligere har set, end hvad en Windows-computer er, eller en Windows-bærbar er. Man kan sige, nu virker det. Jeg kan huske mit første Windows-tablet, en HP TC 1100, den kunne faktisk mange af de her ting. Det var styresystemet, det understøttede bare overhovedet ikke. Det var lækker, jeg kunne tage den rundt, og havde fornuftig batterilevetid. Med Windows XP og tablet, forget it. Det var ikke godt. Men nu begynder det at være der, ikke? Og nu har de her lidt mærkelige former med, at de kan stå på højkant, nærmest som et telt her, og vi har nogle, hvor her den også kan, simpelthen tabletdelen kan tages af. Hvad er dine erfaringer med at prøve de her forskellige computere? Altså, jeg glæder mig rigtig meget, ikke? Det er jo virkelig juleaften. Nørdernes juleaften her for mig, fordi alle de her modeller har jeg talt med producenten og sagt, hvornår kommer de og så videre, ikke? Der har også været lidt antiklimaks på mange af dem, ikke? Man må sige, Surfacen for den originale Surface med det her Windows RT er jo super fed, og du har også anmeldt den, og den er rigtig godt bygget, men der er ikke rigtig nok apps til den, der mangler backup. Så det er softwaren, der mangler. Men resten af hardwaren er jo suverænt lækker bygget. Vi kan godt se, at Microsoft på deres første tablet. Lækkert, ikke? Og de andre, der er så ud over de dyre, så er det sådan et, Dell har lavet den her, hvor man kan vippe skærmen rundt, og så bliver det pludselig til en tablet, ikke? Ja. Meget godt, men til gengæld så er den enormt tung, og det er så minuset ved den, ikke? Ja, vi er jo oppe omkring de der nærmere 1,5 kilo eller sådan noget. Ja, vi er over det normale, vi kender fra Ultrabox, ikke? Så det er meget sjovt, men det er mest en gimmick. Den har jeg lidt svært ved. Men, Sony har lavet den her, som man kan sådan slide ned, og så er den også, den er til gengæld fornuftig vægt, ikke? På det. Er også meget sjovt. Til gengæld så er tastaturet, hvis man kører den op her. Så tastaturet er enormt lille, og tasterne er små, de er svære at bruge, og der er sådan en mærkelig trackpad her. Den er også sådan lidt, det var ikke helt nok til det, også fordi de ligger i begge to i 10-12.000 kroners klasse. Ja, det er nemlig nogle forholdsvis dyre computere, de her. Det er meget dyre computere for noget, hvor man tænker, der er måske lidt dingleværk, ikke? Holder den her også om 2-3 år? Det vil jeg altså gerne vide. Men lækker indmad, i5, alle sådan nogle ting. Det jeg også tænker i forhold til dem her, det er, at de prøver at være tablet-PC'er eller iPad, men til gengæld så bliver de meget, meget tunge og meget, meget store. Ja. Det er jo hybridcomputer, den er ikke engang så tung, men det er en hybridcomputer, så er der nogle kompromiser i det, og det er kompromiserne, der gør det lidt svært. Og jeg troede egentlig, at det jeg skulle ud og have nu, eventuelt som erstatning for min MacBook Air, hvor jeg savnede lidt en touchskærm, efter jeg kørte Windows 8. Så det er sjovt nok så overraskende mig selv, men jeg savnede en touchskærm. Så jeg troede faktisk, den her vil være erstatningen. Asus Tai, som du jo har anmeldt, ikke? Altså, det er som om, at de har virkelig været kreative, de her afdelinger, designafdelinger, men det er som om, vi har ikke rigtig ramt den perfekte Windows 8 maskine endnu. Der er ikke noget, hvor man siger, okay, den skal jeg fandme have, den her. Og især når vi tænker på, at maskinerne koster de der 10-12.000 kroner. Okay. Så... Men det, der overrasker mig mest, er, jeg har faktisk, jeg ved, du også selv er meget begejstret for den her. Jeg prøvede den der HP Envy X2, som vi ikke har her på bordet desværre. Og det er måske den mest helstøbte, jeg har set endnu. Det var lidt dyr i forhold til, at de kommer ligesom Acer'en her, så kommer de med Atom-processor, og de ligger på de der, hvad koster den? 4.500 for den der. Så det vil jeg også godt sige, at det tror jeg, at det er faktisk det mest interessante køb, man kan lave, hvis man gerne vil prøve Windows 8. Og så har man nemlig den her mulighed for at tage delen af. Det er noget af det, jeg synes, de store de mangler. Og det er selvfølgelig måske svært. Så er det også let, ikke? Jo, fordi så har du stadigvæk nede, den vejer faktisk mindre end iPad, og så har man mulighed for at tage den med over i sofaen. Ja, og en batterilevetid på... Ja, den totalt set omkring 18 timer, der er nemlig indbygget batteri i tastaturet her også. Til gengæld vejer det totalt set 1,5 kilo, så det er sådan lidt måske... Så er vi oppe i bærbare. Så er det måske lidt tungt, ikke? Men så har man i hvert fald batteri nok til lang tid. Så jeg holder meget af den her formfaktor, hvor man lige kan samle den igen, så har man dybest set en netbook, eller avanceret netbook, ikke? Titan her virker ikke med de to skærme, det var også det, du kommenterede den test og sådan noget. Men faktisk den her Lenovo Yoga, hvor man har en normal bærbar, og faktisk design med noget sjovt gummi noget. Der er noget touchskærm her, ikke? Kan vi se. Normal Windows. Og så kan man lige vippe den op,
og så har du en tablet, en stor tablet. Ja, den Og er, det den sådan er måske lige Og på heldigvis grænsen. tasterne virker så ikke, når man Nej, de slår automatisk fra, så det er meget godt. Men jeg vil nemlig også sige, efter at have prøvet de forskellige her, så det her måske også det mest interessante. Den er måske lidt kedeligt designet i forhold til, det er ikke så ekstravagant, og måske sådan lidt... Lidt corporate. ja, det må man sige, det er lidt kedeligt. Sådan lidt stor. Det her det er 13 tommer, der er også en 11 tommer version, som jeg tror, jeg vil falde mere for. Men jeg kan godt lide, netop fordi, som jeg snakker om, at jeg bruger faktisk Windows 8 interfacet og touchmulighederne. Så man kommer rum med alle de her eksperimenter, og overraskende nok for mig selv, så er det den lidt mere traditionelle bærbare computer, en Ultrabook med touchskærmen, som vinder hos mig. Og hvis jeg så skulle have noget ekstra, så vil jeg kigge på den ultimative hybrid, hvor man kan skille det ad. Men til gengæld, så er den lidt svag, i hvert fald den hardware til mig. Det er som om det her, det er ikke en, du kan have som primær computer. Det er den med Atom-processoren, de her små computer. Der er altså ikke nok power der, medmindre man er tålmodig som en buddhistisk munk eller noget den stil. Jeg ser frem til, at de kommer med måske lidt smule større, op i 11-12 tommer med i5-processor. Så står jeg forrest i køen til at have sådan en der.